Dette er en kontrol af parkeringsbremseventilen. Vi ved alle sammen fra teorilokalet, at parkeringsbremsen skal kunne holde lastbilen på en hældende grund på 18%. Den skal virke på mindst 2 hjul på samme aksel, og den skal være mekanisk. På de fleste lastbiler er parkeringsbremsen en fjederbremse. Fjederbremsen fungerer på den måde, at når man aktiverer parkeringsbremsegrebet, smider man luft i fjederbremsen, således at fjederen påvirker hjulbremsen. Når man igen vil deaktivere parkeringsbremsen, så trækker man luft ind i fjederbremsen og presser dermed fjederen sammen. På denne måde frigøres hjulbremsen igen. Det kan kontrolleres meget enkelt. Med åben vogndør prøver vi at deaktivere parkeringsbremsegrebet. Vi skal nu kunne høre, at luft trækkes ind i fjederbremsen og frigør hjulbremsen. Vi kan tydeligt høre, at den trækker luft ind. Derefter så aktiverer vi parkeringsbremsegrebet igen, hvor den nu skal smide luften, således at fjederen påvirker hjulbremsen. Det kan vi også tydeligt høre, den gør. Vi har nu kontrolleret, at parkeringsbremseventilen er funktionel.